Vi starter med Pitchy Fleur, ikke? Jo. Der tager jeg lige de sidste fire. Jeps. De sidste fire, der. Fordi det lyder, altså det er jo et klarinet-nummer. Ja. Den skal nok ikke. Når du spiller, du har nogle tonarter, der er bedst. Og der er mest snakket dur. Gælder det også for dur, volderne? Dur og volder ligegyldigt. Okay, fint. Den her ligger, må man sige, så det ikke er G-mål for os. Er det ikke rigtigt? Ja. Og det er okay, Gitte. Ja. Altså, det tror jeg, fordi det lyder, altså... Jeg tror, det vil være forkert at synge den højere. Det vil det. Okay, og du skal simpelthen længere ind i mikrofonen, og så skal du... Så skal jeg mere på, men det er fordi, der er et sted, jeg er lidt usikker. Der skal jeg bare lytte til klarinetten. Mm-hmm.